fordi jeg ved, hvad det er for en sprog, vi snakker om. Deloitte 100 om den negativ, så det kan stå på en stor sort skærm. Daniel har fået videre i den kontrakt, det går. Det begynder lidt, så jeg prøver også at... Det kan være, at du allerede ved det. Jeg er ved en smule, men det generer stadigvæk, men de siger, det er okay, så... Det er jeg glad for at høre.